Yes. Og opgaven, som ligger foran os. God for det. God forestilling. Det er jo anderledes end det, jeg plejer at lave. I hvert fald. Da det her jo for det første er sådan en meget fast rutine. Man skal lave de samme ting hver aften. Sådan mere eller mindre i hvert fald. Og plus at man er klædt ud. Det er jo også en stor forskel. Plus at man er en anden. Jeg plejer at være mig selv. Så der er mange... Det hele ved det. Alt ved det her er anderledes, end hvad jeg plejer. Jeg bevæger mig også, når jeg laver stand-up, men det er selvfølgelig ret nok, der er ikke nogen flyver og sådan noget, man skal løbe ind og ud af. Her er jo en fast plan hver aften, man skal have nogle forskellige ting på nogle givne tidspunkter. Men det synes jeg, det ville da være sværere, tror jeg, hvis det var et skuespil, hvor man bare stod stille hele tiden og skulle sige ting uden at gøre noget. Prøv at se, Anders. Kan du se? Ja. Altså helt hen. Nu skal du have en lille muskeltur. Altså, der er sådan bare være respektløs over for, at der er et kamera. Ja, okay. Det er faktisk min søn. Jeg har en søn på 12 år, som gjorde mig opmærksom på Anders Matthesen, da han lavede børneradio. Og Terkel Knibe og hvad den anden nu hed? Nej, hvad snakker du om? Hvad snakker du om at Terkel Knibe? Og jeg fik så lyttet på de der CD'er, og jeg fandt det ufattelig morsomt. Men vidste egentlig ikke, at det kun var én person. Jeg troede, det var mange personer, der lavede det her, ikke? Og så fandt jeg så ud af, at det kun var én person, og kunne lige pludselig se, at han var et stort talent. Og for mig, som en, der arbejder med teater, også adskiller sig meget fra de andre stand-up-komikere, fordi at han dels spiller de der meget forskellige karakterer, og karakteriserer dem meget præcist, samtidig med, at han har også den der fornemmelse af, at han ved godt, at det er en illusion, han laver. Og det kræver scenisk kræver det et andet overskud, at man ved, at det, man laver, er en illusion, samtidig med, at man er fuldstændig indlevet. Det er meget flot, og meget taler om, at han har mange tangenter at spille på. Og så var jeg ude at se ham i Albertslund på hans hjemmebane spille. Og så spurgte jeg ham, om han ville være med i Tivoli-revyen sidste år. Og det ville han gerne, og så arbejdede vi sammen der. Og mens vi arbejdede sammen der, spurgte jeg ham, om han ville spille den her rolle, fordi at jeg kunne se... Altså dels så synes jeg kunne se, at det var rigtigt. Og det er jo nemt nok at sige nu. Men der var også en anden del i det. Det var, hvis det overhovedet skulle være spændende for mig at lave det her stykke, så skulle det ikke være med en almindelig skuespiller. Altså, når jeg forestillede mig den ene eller den anden eller den tredje skuespiller i rollen som Simon Spies, så blev det helt vildt kedeligt at tænke på at skulle gennemgå den her arbejdsproces. På den måde kunne jeg mærke, at det ville være langt mere udfordrende og langt mere interessant at arbejde med en, som kom fra et andet miljø. Vupsi. Ja, det spiller ingen rolle med flyveren. Lortet skal sælges alligevel. Han fangede meget hurtigt karakteren, og så kan man sige, at det er ligesom sådan et eller andet et pinballspil, hvor Simon Spies eller Anders er kuglen, og alle de andre, der er rundt om med musik og lyd og ting og sager, er alle de der ting, han kan støde ind i. Og Anders har jo også som den eneste, når vi laver forestillingen, ret frit slag med hensyn til at gribe de bold, der er i luften og improvisere. Og det er en meget vigtig del af forestillingen er jo publikumsrelationen. Publikum får champagne, publikum, der er nogen, der får flybilletter. Han taler hele tiden med dem. Det vil sige, der er ikke noget, hvor de lader som om, at dem der ikke er der. De er der hele tiden, og de bliver draget ind i det. Og hele øvelsen går jo også ud på at få dem til at gå på komedie. Og det lykkes jo de fleste aftener, at publikum faktisk går på komedie og har lyst til at gå ud og feste, når de går ud herfra, på trods af, at den ender med, at Simon dør. Karen, er du ikke så sut mig lidt i stedet for? Jeg kan ikke rigtig se dem her. Jamen, jeg mener bare, der findes jo ikke reelt nogen forarvelse mere. Spis, rejs og vær glad. Det blev ligesom hele Danmarks motto, skal man sige sådan, det var svært at synke, da jeg skulle lave blowjobben. Men hvad søren, det er jo bare, det er jo bare en plastikdims, ikke? Men jeg synes, at scenen, altså, den gør folk lidt, den er lidt våget, og man kan se, der er simpelthen nogle mennesker. Der er en dame, der er besvimet herinde.
når hun så det. Folk holder sig for øjnene. Mændene ler og griner, og når jeg senere kommer ind og går rundt eller synger, så sidder de og laver øjne og kysser med munden og sådan, og viser, at... Og til premieren var der en meget kendt skuespiller, der spurgte, at hvis jeg vil gøre det samme med ham, så ville jeg få 1.000 kroner sort. Men jeg synes, han skal op på 10.000 først. Du skal bare se, nu starter festen for alvor, og nu kommer tøsbørnene der. Ja, man må godt give dem en lille hånd og gå ned på det. Okay. Og så vil jeg da lige sige til alle mandfolkene her i aften, at det er okay, at man vinker og hilser på pigerne, men der er ikke nogen, der rører ved mine koner. Og det gælder også jer to, hvad vi aner der. Altså, det var fordi... Faktisk var det sådan, at da ideen om Simon Spies kom op, så kunne jeg jo se i reklamelysene i øjnene på dem, der skulle producere det, at så skulle der være en masse unge, lækre piger, der kunne hoppe rundt, ikke? Og det gav mig umiddelbart kvalme at forestille mig, at man nu skulle lave en forestilling, der blev solgt på, at der var de her unge piger. Så allerede der kunne jeg mærke, at der skal ske noget andet. Altså, der skal være en eller anden vinkel ind i det, før det bliver interessant. Og så kan jeg vist ikke fortælle meget mere om den idé. Altså, jeg stod ret alene med den, kan jeg sige, i begyndelsen. Der var ikke så mange andre, der syntes, det var en god idé. Men det viste sig jo, at jeg havde ret i, at det var en god idé. Fordi de giver noget helt andet til forestillingen. Og fortæller jo også den historie om, at på teateret må man alt. Altså, hvis der kommer en dame ind på 50 år og siger, jeg er 15 år gammel, jamen så er hun 15 år gammel. Altså, fuldstændig ligesom, hvis jeg siger til publikum, hvis vi forestiller sig publikum, at her er en afgrund, og der er 200 meter ned. Så ved de godt, at der ikke er en afgrund, men de er med på det. Og det vil sige, at næste gang jeg går hen her, og jeg så gør sådan her, så ved de, nej, bare han ikke falder ned, fordi så dør han. Ikke? Og det er jo den, eller det ligger jo helt allerede i, at vi går ind på Det Kongelige Teater og ser King Lear, og så kommer der en mand ind, som siger, at han er en engelsk middelalderkonge, der hedder King Lear, og vi ved godt alle sammen, at det er han ikke. Han hedder Jørgen Rindberg, han er en almindelig mand, der bor et eller andet sted i København. Men vi accepterer det. Og den illusionsopbygning, at acceptere de der ting, er jo i virkeligheden det teater består af. Det er et mindgame. Det er, at vi bygger nogle illusioner op mellem os og publikum. At det her er en tæppe, at det her er nogle unge piger, selvom enhver kan se, at det ikke er det. Og det er jo det, der stimulerer en, når man ser noget teater. Jeg troede, vi skulle være sådan meget udfordrende og nærmest hullekort og ikke lårkort, og måske gå rundt i bikini. Og det må jeg nok nægte, da jeg siger, at jeg nægter, da jeg kom ind. Det må gå i bikini, det var ikke lige mig, ikke i dag i hvert fald. Det må jeg sige, som om figuren hentede så kraftigt. Ja. Altså, vi vidste jo også godt, at han havde en idé med det, ikke? Det er helt sikkert. Han tager ikke sådan nogle ældre piger ind som os. Og så vi skal se ud, som om vi er 17-18 år igen, og ligner de der morgenbolddamer, han havde. Så vi vidste jo godt, at han havde en idé med det, ikke? Så altså, jeg sagde fra starten, så bliver det badedragt i hvert fald. Det kunne jeg godt gå med til, ikke? Også mig. Men ikke også bikini. Mig. Så, og så blev det jo til, at vi slet ikke skulle være i badedragt. Ja, det vil sige gudskelov. Ja, det skulle kun være en scene, hvor vi lå op på flyveren og solede os. Ja, og så synes Nicolaj, helt ærligt, det er sgu lige meget. Ej, vi havde fået nogle pæne stribede badedragter. Ja. Det var meget sødt. Vi fik taget fint mål og syder. Jenny? Hvor du gift dig med mig? Ja, du får sgu ikke lov at sige nej. Det er meget sødt af dig at spørge, men det tror jeg lige, jeg må tænke over. Janni kommer ind i hun er sådan set med hele tiden, men i begyndelsen er hun en bifigur. Og det er først, da Simon Spies finder ud af, at han vil gifte sig igen, at han... og det er jo så hans 4. ægteskab, og det holder heller ikke mere end en års tid. Han finder ud af, at han vil gifte sig, og det er et rent forretningsarrangement, og han vælger Janni, ikke, fordi hun er en sød lille pige. Og fordi hun tilfældigvis blev udpeget som en kandidat. Og hun er altså så Janni nede fra kassen, om jeg så må sige, ikke? Altså en pige, som ikke på nogen måde har nogen som helst mulighed for at overskue, hvad det er, hun bliver bedt om, og hvad det er, hun siger ja til. Vi undrer os meget over, at vi skulle være så små. Ja. Fordi skal I spille Janni som ung, eller hvad? Og derfor var det sådan meget, hvad Nicolaj ville gøre med Janni, og derfor var det måske en klog idé ikke at studere hende så meget.
for så at passe på at komme ind på et rigtigt Man spor. ved ikke, hvad instruktøren vil have, så hvis man har studeret hende og virkelig, virkelig læst hendes historie og hendes baggrund og så videre, så kan det måske være, at det kommer til at gå ud over ens spil og figuren. Ja. Altså Nikolaj finder på mange sjove idéer, og man ved ikke, hvad han tænker. Altså. Så det er ham, som har tolket hende over for os. Ja. Det er jo også lidt en Askepot-historie, men Askepot-historien er jo ikke den rigtige historie, fordi det, der er den rigtige historie, og man kan sige, den historie, som jeg i hvert fald i sin helhed ikke var interesseret i at fortælle, det er selvfølgelig den meget, det er jo ikke bare tragisk, den er også tragikomisk. Den historie med hele Janni og hendes familie, og så Simon Spies establishmentet der, ikke? Fordi man kan sige, at uanset hvad, så er det meget kynisk gjort. Og de mennesker, som blev rodet ind i det der, havde ikke nogen som helst chancer for at styre deres eget liv, eller begivenhederne i deres eget liv. De var prisgivet. Og det synes jeg er utrolig ubehageligt at gøre sådan ved andre mennesker. Og jeg havde på et tidspunkt intentioner om at beskrive det, men fravalgte. Altså jeg synes egentlig ikke, det er interessant at rode rundt i. Man kan sige, Simon Spies og Jan Schmidt lever ikke mere. Men det gør Janni, og det gør hendes familie også. Og de har været i cirkusmanagen. Noget så eftertrykkeligt. Og altså Askepot-historien er ydre historien. Det er billedbladshistorien, ikke? Som også er sjov, men som vi jo godt kender. Hvor jeg synes egentlig, at altså problemet er jo, at når en meget, meget rig mand, uanset at han har et stort grimt skæg, som lugter, når en meget rig mand begynder at bejle til en kvinde, så får hun meget svært ved at sige nej. Det er lidt uhyggeligt til gengæld. Vi har set nogle film, eller en film har vi set, hvor der var et forhold mellem en pige på en 13-14 år og en mand, Voksen mand. som han synes havde det samme forhold, som Janni og Simon havde. Og så hver gang vi siger en replik, som vi har haft nogle problemer med, så har han fortalt noget om Janni, som vi så har taget til os og Hele det der spillet for det. akavede forhold, det der stor og lille, det er jo også det er helt vildt svært, men det viste de her film rigtig, rigtig grundigt, altså ligesom dybden i det. Så, men jeg synes, det har været helt vildt svært at komme ind på, hvordan forholdet mellem Simon og Janni skulle være, fordi at det netop er det her, den her store aldersforskel, og man ved ikke, hvordan man skal komme ind på hinanden rigtigt. Man skulle lige finde det først. Så drager jeg ellers ud i verden på jagt efter nye rejsemål der. Ja, så på den måde, så kan man trække alle udgifterne fra i skat. Mogens Glistrup, min gamle ven og revisor der. En lille trold over fra Bornholm. Jamen altså, er jeg en trold? Ja, du er en lille trold, Mogens. Nej, hvad du så måske var? Det eneste, jeg har tænkt på i den sammenhæng, det er, jeg synes, det har man fuldstændig ret til. Det sker jo også hele tiden, du ser film, Hollywood-film og det ene og det andet, om et orkester eller om nogen. Der er jo masser af nulevende personer, der bliver skildret. Så det er en tilladt øvelse at gøre sig. Men jeg har ikke været interesseret i at såre nogle af de mennesker. Jeg er ikke interesseret i at gøre dem ondt. Altså det er spændende at prøve at fange den karakteristika, han har, også fordi man har alt det dokumentation, man nu kan få. Fordi det er en forholdsvis nutidigt, ikke? Så i forhold til, at man laver en historisk person, som er 200 år siden, og her har man jo levende billede, materiale og stemme, man kan bruge, så det har været enormt spændende. Tak for hjælpen indtil nu. Nu er jeg jo selv Bornholmer, så det er jo måske ikke så svært for mig. Selvom jeg har aldrig talt bornholmsk i mit barndomshjem. Mine forældre er og var ikke Bornholmer. Så jeg har kun gjort det i teater. Men jeg spiller jo Bornholmer-revy, så der bruger jeg det meget, ikke? Hun har også sagt det til hende, men hende og hende Du er ikke fornærmet? Ja, jeg vidste, at de andre udpegede ham, han sad deroppe. Men jeg holdt mig ligesom, jeg turde ikke, ligesom, for det var som at gå ud
ud af figuren, hvis jeg pludselig skulle se den rigtige figur op på, det kunne jeg ikke rigtig forholde mig til. Og jeg fik ikke snakket med ham bagefter, men jeg fik at vide, at han havde grinet mig. Han havde siddet og grinet. Så jeg tror, han havde haft en god aften. Det, der så var ideen i det, var at sige, nu tager vi alle de her ting, som hører til en lufthavn, og så bruger vi dem til at lave et show. Og det sjove er jo så, at de passer sig perfekt, at man kan sige, at trapperne og lyset i gulvet og sådan noget, er jo præcis de samme elementer, man bruger, når man laver et Broadway-show. Der skal også være nogle trapper, der skal også være noget lys i gulvet. Der skal også være en sakselift, der kan løfte nogen op i luften og alt det der. Så vi lavede et koncept meget hurtigt, der hed, det må kun være ting, der forefindes i en lufthavn. Og ikke inde i lufthavnen, men ude på banen. Og så har vi brugt dem. Og så enkelt er det jo. Og så var der så lige spørgsmål om flyveren, om vi skulle have flyveren med eller ej. Og det er jeg meget glad for, at vi har gjort. Det er jo sjovt med sådan en flyver, fordi flyver er også tiltrækkende. Altså, det er et stort stykke mekanik, og spændende er det jo altid. Og igen også omgavet af noget lidt hemmelighedsfuldt, fordi der er en pilot, og der er nogle folk, som de må godt, men vi andre må ikke røre med noget. Og den er jo lavet meget realistisk, kan man sige, i modsætning til, hvad man tit gør på teater. Så er den jo lavet meget sådan en til en. Her står et stykke flyver, ikke? I virkeligheden er den selvfølgelig slet ikke realistisk på nogen måde. Der mangler jo for eksempel fatalt en motor. Den havde vi også, men den ødelagde balancen i billedet, og så har vi fjernet den. Jeg har ikke hørt nogen broks over, og der manglede en motor endnu. Og så er det selvfølgelig også noget med at udnytte lige præcis det forhold, at vi er i et rum, som har meget højt til loftet. Scenen her er i virkeligheden ikke særlig stor. Altså bredden her er sådan set ret lille i forhold til så mange andre scener. Men det er luften her, der gør den anderledes, ikke? Og det kunne jeg godt tænke mig at udnytte, blandt andet ved at have den ekstra scene, som er vingen og selve flyveren, men også ved alle de flytrapper, som kører rundt, og som udnytter nogle andre lag i det luftrum, vi har foran os, ikke? Giftes nu til morgen. Fremtiden ligger sort som bag. Piger, kom og trøst mig. Kys, kram og kryst mig. Og tag og føl mig lidt på vej. Altså, hvad jeg forbinder med sådan musical, det er, når man går ind og siger, ja, og så har vi skuespillerne, og de synger, og så kommer der en lille sang, og så skal der være lidt dans. Det er sådan en traditionel form, og der synes jeg, vi har prøvet, og det er også det, Nikolaj har... Det kan man bare, det er ikke noget, vi har sagt, eller sådan. Han har ikke sagt, at det skal være sådan, men vi ved det på en eller anden måde, at det synes han heller ikke er det fedeste. Nej, fordi så integrerer man det, altså så bliver det sådan, så står du derude og bliver sådan noget overflødeskum på kagen. Altså hiphop-dans går for mange mennesker for at være meget, meget kommercielt, ikke? Og det er sådan en... Det er noget, det er sådan en hurtig dans, det er noget, man bruger ude, man ser det på gaderne, man ser det. Der synes jeg, det er meget, at man får lov til, at det bliver mixet med noget moderne dans, også trinmæssigt i forestillingen. At det får, altså det er sådan noget, vi ved rigtig meget. Ja. Det kan vi jo se, det ved jeg ikke, når I ser det, eller når folk ser det. Altså tænker de jo ikke, ja, men det er mixet rigtig godt. Det er kun men det bliver sådan et skævt, og man kommer ikke ud og kører på et eller andet kliché. Hvis man siger, nu kører vi kun moderne dans, fordi de er rigtig gode til at lave moderne dans, men prøver at udfordre danserne til at sige, de moderne dansere laver også noget. Som de ikke er vant til. Ja, så man mixer det, ikke? Ja. Så alle kommer lidt ud på glatis, og så prøver vi at finde tilbage til en fælles vej. Ja, og så har det været sjovt. Der er en masse scener. Det er jo ikke kun dansdel, der er en masse scener, man har været ind over også, som er enormt udfordrende. Altså vores forlæns-baglæns-scene, som har været... hvor vi havde angst for at lave den. Man tænkte, hvordan griber vi fat i det her, ikke? Og lige pludselig så var den der bare. Altså, og der er det selvfølgelig også, fordi vi har nogle rigtig gode skuespillere og nogle gode dansere. Det skal vi lige huske. Altså, der må man også lige sige, at de giver rigtig alle dem, meget. der er med på scenen, som egentlig går under at være skuespillere, ikke? De giver jo. Altså, de improviserer jo. Nogle af dem kan sågar lave trin næsten. Altså inden for det der, de åbne. At man ikke siger, nej, jeg er skuespiller, og jeg kan ikke. Jeg kan kun det her. Men at folk ligesom satte sig og prøver, altså fordi man kan jo se, Anders er jo også meget dansende, kan man sige, en dansende Simon. Alting i verden skal gå forlæns. Kysset til lån.
waiting for suggestions. He's so nervous, avoiding all the questions. His lips are dry, a heart is gently pounding. Don't you just know? Og så skal alting gå baglæns. Så vi blev jo sådan set slagtet af anmeldelserne. Altså, det er klart, at de kunne ikke sige, at vi artistisk var dårlige. For det ville være meget mærkeligt, ikke? Men vi fik jo dårlige anmeldelser. Og det er set i lyset af, at der nu har været 80.000 mennesker ind og se det, og vi har spillet 100 gange. Altså, det er ikke fordi, jeg mener, at de to ting modbeviser hinanden eller noget. Det er ikke noget sandhedsbevis, at mange godt kan lide det, at anmelderen så tager fejl. Men det fortæller noget om, at når noget er populært på den her måde, altså populærkultur, og man laver et show, hvor folk kan komme ind, og hvor hele øvelsen går ud på, kan vi lokke 800 mennesker med på komedie, så kan anmelderne ikke være med, fordi deres udgangsposition er en anden. De ser på teateret på en anden måde. Og desværre synes jeg så også, at det jo desværre også gør, at de kan ikke se de kvaliteter, altså de landevindinger, der også er i det, det er de fuldstændig blinde for, ikke? Og du kan også se, at nu bliver der delt Reumert-priser ud, hvor man har en kategori, der hedder bedste musikforestilling. Og jeg tror, det var... jeg skal ikke huske, hvad for en, der vandt. Men der var 3 forestillinger, der var nomineret. 3 musikforestillinger. Jeg ved, at der ikke er nogen af dem, der var bedre end den her. Altså, jeg ved det. Men de kan ikke vælge den. Jeg ved ikke, hvorfor de ikke kan vælge den. Men altså, det er klart, at man kan ikke både få... man kan ikke få begge ting af en eller anden grund, og sådan er det. Men man kan sige, at vi har selvfølgelig fået den bedste del, fordi vi fik publikums kærlighed, ikke? Og det var selvfølgelig den, vi helst ville have, fordi det var dem, vi havde lavet det til. Men anerkendelse fik vi ikke. Til Tyrkiet? En lille smuttur for 2 til Tyrkiet. Og nogen, der kunne tænke sig at komme ud og rejse til. Jamen, så lader vi lyset afgøre, hvem der skal der, hvor lyskejlen falder. Og det blev dig, lille ven. Der skal du bare se, der. Så må du have jeg må have set sjov ud, som om jeg faldt ned på månen. Kanongod. Ja, fabelagtigt. Vi var overvældet. Ja, en god måde at lave teater på. Sådan. Ja, man har hørt meget positivt om den, og den skulle være kanongod, men indtil man ser den selv og sådan noget, ikke? Man har jo altid sådan nogle meninger, at man går ind og nogle holdninger, men den var... Ja, det var en god måde at lave teater på, at inddrage publikum. Lige præcis. Være med. Jeg tror, der har været lidt af Simons festånd over det hele. I hver eneste pause, så er det en ny nisse, hvor vi skal sådan have noget med. Og i dag er det min fødselsdag, så det er mig, der giver lavkager i dag. Og ellers så er der også, at vi får champagne under hver forestilling. Og meget ofte er der en lille chat tilbage, og så sidder vi så og fester bagefter med et glas champagne. Og så er vi blevet rystet meget godt sammen, så der er en utrolig god stemning. Og det er nok også det, der har været i Simons ånd, at det er smittet af på os alle sammen. Det tror jeg. Hun sikrer sig en gave, for som hun har ønsket sig, og med dejlig chokolade og kager til. Ved I hvad, den bedste gave, jeg har fået, det er, at jeg er sammen med jer. Tak skal I have. Ja, det er en stor gave hver aften, vi skal have fordi jeg er så fjollet. Rigtig længe live! Det er meget klart, hvorfor jeg har det godt på forestillingen. Det er jo fordi, at nogle ganske få gange, og jeg har lavet rigtig mange forestillinger, men ganske få gange går form og indhold lige pludselig op i en enhed. Og det lykkes her, at få det til at lykkes, så derfor er jeg tilfreds. Eller man kan også sige det på en anden måde. For det meste ligner den idé, man får, næsten ikke, eller slet ikke, det resultat, man ender med. Men lige præcis i det her tilfælde, der er den idé, jeg havde om den her forestilling, det ligner meget det, det blev til.